Hej sammen. Som I nok ved, spiller jeg jo Mario, okay? Og jeg har længe grublet over, hvordan man får Mario til at løbe. Og jeg tror faktisk, jeg er kommet med en endegyldig konklusion. Der er i dag gået 6 år og 12 dage siden, der sidst har været inde på den her sag. Og jeg synes faktisk, det er lidt ærgerligt, at hele min fanbase derude slet ikke har nogen idé om, hvordan man løber i Mario. Så det vil jeg gerne ændre. Jeg sidder faktisk på mit værelse lige nu, men ja, se det bare. Sagen er faktisk ikke så stor, fordi det viser sig jo, at jeg på en alder af 7 godt kunne finde ud af at klare New Super Mario Bros. 2 uden at løbe. Men det er et vejbump, så jeg vil nu give al min viden videre til jer derude, som ikke har nogen idé om, hvordan Mario løber. Mario løber, hvis man enten holder X eller Y inden, og hvis man går til højre eller til venstre. Jeg håber, den her guide har hjulpet. Og jeg vil gerne sige tusind tak for, at I har været med på det her 6 år lange eventyr. Så ja. Tak.